Brøn. Falk i flugt og løvebrøn. Næseblæs. Jeg elsker Borneos regnskov. Tjek min abekattetricks, Martin. Ja, hvad siger du lige til det langhalede langurspring? Flot! Hvad med det her? Wow! Jeg er en svinehale, makak. Wow, vent, abefolkens. Hvor mange aber er der egentlig herude? Altså, foruden os er der den rødbrune langur, den grå langur og den sjove svinehaleabe med den korte snude. Wow, undskyld, venner. Hey, jeg er færdig med den disk fra de mystiske hår, vi fandt. Fedest. Hvis bare vi vidste, hvilket dyr det stammede fra. Hvad var det? Ingen anelse. Men det lyder som et eventyr, der kalder på os, Chris. Mystiske lyd. Her kommer vi. Her, tag diskene. I må også lige regne den her ud. Snup en lian, mand. Tak. Det lyder som en frø i mine ører. Jeg tænker en abe. En fugl. Det er helt klart en fugl. Vi nærmer os nu, Chris. Henter genkendelsesapp til dyrelyden. Intet match. Altså et nyt dyr til vores livsliste. Woohoo! Det lød som om det kom fra et sted lige i nærheden. Det er jo utroligt. Seriøst, mand? Det er jo en næseabe. Vi har fundet ud af, hvem der lavede den lyd. Mysteriet er løst. Jeg sagde jo, det var en abe. Godt klaret, Jimmy. Men den næse... Jeg vidste ikke, han havde en kæmpe næse. Han må være seriøst forkølet. Jeg vidste slet ikke, der overhovedet fandtes sådan en slags abe. Han er ikke forkølet, Jimmy. Næseaberne har den største næse blandt aberne. Den ser ikke ægte ud, men det er den. Bare jeg havde sådan en næse. Den er sej. Jeg ved, hvad du skal hedde. Næsebor efter den seje næse. Spørgsmålet er, hvad den store næse skal til for? Hvorfor i alverden har en abe brug for sådan en tud? En ting er sikker. Næsen gør den ikke langsommere. Følg efter den abes næse. Woohoo! Næseaberne er dygtige til at klatre. Det ser ud som om, der er 8 aber i den her flok, og Næsebor er den eneste fuldvoksne han. Alle de andre er enten hunder eller små unger. Som den her lille nysgerrige fyr. Hey, vent lidt, tryne. Ikke så hurtigt, Næsebor. Woohoo! Woohoo! Fik du fat i det træk, Næsebor? Det gjorde ondt. Martin? Chris? Ja, det synes du nok var sjov, var Næsebor? Jeg synes, I ser strålende ud, dreng. Og tak, fordi I fandt ud af, at mysteriumdisken var næseaben. Åh, goddag. Vi kunne godt lide at vide, hvad I bruger næserne til. Halløjsa. Hej. Hey, Chris. Pludselig er vi ret populære blandt aberne. Hyggeligt. Drenge, jeg tror, jeg har fundet ud af en ting, de næser dur til. Har vi? Ja. Pigeaberne er vilde med dem. Du har ret. I naturen har masser af dyr særlige egenskaber, der skal vise, at de er sunde og stærke. Som hanalje og kronhjorte. Med deres kæmpe gevir kan de vise hunderne, de er gode til at overleve. Og for næseaberne handler det hele om næsen. Jo længere og tykkere en næse,
jo bedre. Og jeg tror, jeg kender en, der ikke synes, det er fedt med to hanner mere i flokken. Vi må hellere deaktivere. Uh-oh! Modret har klistret den fast! Vi må hellere komme afsted. Undskyld, vi smutter! Jeg må finjustere deaktiveringsprogrammet i dragterne. Drengene er lige blevet bortvist fra flokken. Det må betyde, at der kun er én handnæseabe i en flok. Og næsebor laver man ikke ballade med. Drengen, kom tilbage nu. Aviva skal nok reparere dragterne for jer. Vi er der om lidt, Cookie. Hvad er der på færre? Nu er vi på spanden. Se derovre. En gavial krokodil. Tryne! Pas på! Næsebor, du gjorde det! Du er en helt! Sikke en redning! Åh nej! Næsebor, er du okay? Han er såret. Næsebor! Jeg tror virkelig, han har slået sig. Vi må tage ham med hjem til basen. Der kan vi hjælpe ham. Uh-oh. Men flokken er afhængig af ham. Det ved jeg. Men vi har ikke noget valg. Når Næsebor er væk, hvem skal så være den eneste og dominerende han i flokken? Det ved jeg ikke. Hvem skal beskytte flokken fra rovdyr som gavialen? Det ved jeg ikke. Hvem skal være Næsebor, mens Næsebor er væk? Jeg ved det. Hvad? Det skal du. Mig? Hey, jeg kan godt lide at lave abekattestreger, men at tage hans plads? Jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre. Ah, men flokken regner med dig. Jeg er tilbage om lidt. Hold fast, Næsebor. Okay. Jeg kan starte med den der næseblæserlyd. For at vise flokken, jeg nok skal klare det. Nu. Det var mit første forsøg. Jeg bliver bedre, håber jeg. Jeg er en næseabe, der har brug for hjælp her. Hvem er jeg? Næsebor. Han faldt ned langt op fra. Martin hjælper flokken, mens fyren her kommer sig. Vi skal nok hjælpe dig, Næsebor. Bare slap af. Du vil føle dig tryg og hjemme i det her træ. Han er en dyrebar abe. Næseaberne er i fare for at blive udryddet inden længe. Der står her, at deres hjem i regnskoven bliver fældet. De skove, hvor næseaberne bor, bliver mindre og mindre for hvert år. Wow! Jeg forstår godt, de er troede. Det er derfor, vi skal beskytte den her flok. Bare rolig, Næsebor. Vi skal nok passe på de andre, til du kommer på benene igen. Det er det, der sker, når der kommer vådt mudder på chippen. Jeg har skiftet den, så nu er din dragt så god som ny. Tak. Jeg må tilbage og hjælpe Martin med at finde ud af, hvordan man leder flokken. Vi skal nok få Næsebor på højkant igen meget snart. Okay, jamen skal vi ikke sætte os ned og spise lidt her? Se her alle sammen, så er der serveret. Nej, ikke dem. Chris, kom ind. Hvad er der, Martin? Jeg er på dybt vand her. De tror alle sammen, jeg ved, hvad jeg gør, men jeg er blank. Det er jeg også, men jeg er sammen med en flok hen ved floden herover. Ham den store ved, hvad man gør. Jeg holder øje med ham. Super. Så kan jeg bare gøre det samme som ham. Hvad laver han lige nu? Vent. Hvor blev han af? Da! Fundet! Ah! Pas på, mand! Han udfordrer dig. Du må forsvare Næsebors territorium. Ellers vil andre æber prøve at tage hans plads. Det,
ved jeg, men han er barsk. Okay, for Næseborgs skyld så. Jeg fræser og gør mig til. Og næseblæset. Martin, du må skræmme ham væk. Det ved jeg. Jeg kan bare ikke få næsen til at virke rigtigt. Så kan du lære det. Haha, flot klaret, Martin. Men du skal arbejde på det næseblæs. Det siger du ikke. Jeg håber, Næsebor snart kommer sig. Utroligt. Giv mig et lille næseblæs, min ven. Hey, rolig, Tud. Jeg skal bare forbi. Tænk jer det ikke nok. Hans næse er en resonanskasse. En reso hvad? Jeg kalder det altså bare en næse. En resonanskasse. Se, når jeg klimper på gitaren sådan her, bliver lyden fra strengene kastet frem og tilbage inde i gitaren, så det lyder flot og højt. Det er det samme med Næsebors næse. Han laver en lyd, og lyden ryger frem og tilbage inde i hans næse, så den bliver høj. Det er en anden grund til, at hans næse er så stor. Fedest! Okay. Det her skal nok hjælpe ham på højkant. Det er næseabernes yndlingsblade. Wow! Den her abe har det ene sjove træk efter det andet. Har han en bowlingkugle derinde? Nej, han har fire maver. Bladet er super hårde at nedbryde, så derfor har næseaben fire kamre, som bladene skal igennem. De nedbryder hver især bladene en smule. På den måde kan aben spise selv de sejeste blade. Hvad? Fire maver fuld af blade? Hvis jeg havde fire maver, ville jeg bruge en til burger, en til milkshakes, en til cola og en til pizza. Nu forstår jeg det. Han er sådan en vagttype, der holder øje med flokken. Chris, hvad foregår der derovre? Han holder øje med... Hvad er det? Noget skræmmer dem væk. Hvad? Nu skræmmer du mig? Træleoparden. Du sagde vel ikke træleoparden, vel? Jo, hun er efter aberne. Det er abernes største fjende. Og ved du hvad? Flere gode nyheder. Det ser ud som om, det er din hovedopgave. Du er flokkens vagt. Hannerne holder øje med farene, mens alle de andre spiser. Brug din næse til at slå alarm, hvis du ser et rovdyr. Jeg har bare et lille bitte problem. Hvad? Jeg har stadig ikke fået fat i det næseblæs! Så må du hellere se at få øvet dig, for den leopard er lige forsvundet. Jeg kan ikke se ham. Okay. Tag det roligt, Tryne. Jeg holder vagt. Jeg vil bare ønske, at træleoparden var lettere at se. Den kan være hvor som helst med det udseende. Den går nærmest i ét med den skyggefulde skov. Jeg må hellere øve mig på nødkaldet, hvis nu. Hvilken slags næseabe siger som et pivdyr, når den skal slå alarm? Undskyld! Falsk alarm! Wow! Den har hele tiden holdt øje med os! Tak, Tryne! Sådan kan man også få gang i min næse! Det er bare mig! Hurtigt! Du må flytte flokken! Hvorhen? Tilbage til floden! Det er der, de sover. Alle de andre næseaber er der allerede. Det er det sikreste sted at være om natten. Okay, alle sammen. Afsted til floden! Så skal jeg nok holde udkig på vejen.
Der er fri bane lige fremme, Martin. Før dem igennem. Au! Hold igen! Toppet slangeørn-alarm med superskarpe klør. Au! Uh-oh! Den er abeædende. Har du noget imod, jeg låner den her tryne? Kom alle sammen denne vej! Her ser det godt ud, Martin. Der er ingen fare på færre. Mærkelig lian. Ved nærmere eftertanke. Pyton-alarm. Til venstre, alle sammen. Ingen pyton får lov at æde os i en mundfuld. Så er vi ved floden. Vi klarede det. Jeg sagde, vi nok skulle få jer frem. Her er vi alle i sikkerhed. Undskyld, det tog hele natten. Ja, og det vil ikke ske igen. Nu ved vi, man sover ved floden. På den måde kan rovdyr som træleoparden og slanger ikke snige sig op på en bagfra. Så tilgiver I os. De forlader os. Vent! Nej, nej! I er nødt til at blive, indtil næsebor kommer tilbage. Kom nu! Giv os en chance til! Hvad foregår der? Hvorfor hopper aberne i vandet på den måde? Aner det ikke. Men hvis de hopper i, så gør jeg det også. Hey, kom tilbage! De svømmer som professionelle. Og tænk en gang, vi har også svømmehud. En abe med svømmehud. Og de finder sig bedre tilpas i vandet end nogen andre aber i verden. Og det er en anden grund til, at de sover tæt ved vandet. De kan let hoppe i og slippe væk fra fjenderne, hvis det er nødvendigt. Men lige nu svømmer de ikke fra noget. Der er en anden grund til, at de vil over. Gad vide hvorfor. Vent! Kom tilbage! Martin! En gavial til venstre! Der er rovdyr i den flod. Så de vil ikke krydse den, medmindre der var en meget god grund. Vi må sørge for, at de klarer den. Svøm! Alle sammen, giv den hele abearmen! Hvor er den? Hvor er den? Skynd dig, Tryne! Abe-alarm, denne gang må du ikke svigte mig! Jeg gjorde det! Jeg lavede et næseblæs! Hold fast i mig, Tryne! I skal nok nå det! Hvor er den? Hvor er den? Her! Krokodille! Og en gavial er en form for krokodille. Jeg håber, det her virker. Aktiver dyrekraftdragt! Kødæder til planteæderundsætning! Se, der er en kødæder, jeg godt kan lide. Godt tænk, bror mand. I lige måde. Lækkert næseblæs. Lad os høre det igen. Okay, jeg er klar. Jeg gjorde det. Nu er jeg officielt en næseabe. Med et kraftigt næseblæs. Det var bare lidt for sent. Se, aberne er væk. Nej. Vi har svigtet flokken. Jeg har svigtet næsebor. Vi har mistet hans flok. Hej, drenge. Aviva, vi har klokket i den. Flokken mistede troen på os.
endelig væk. Næsebor bliver så ked af det. Altså, måske han glæder, end I tror. Næsebor! Han har det bedre, så jeg kom med ham. Men jeg må være gået forkert, siden jeg endte på den forkerte side af floden. Så var det derfor, alle aberne krydsede floden. De hørte Næsebors kald. Du er bedst til det næseblæs, Næsebor. Og det ved de andre godt. Men hørte du, hvordan jeg lærte det til sidst, da gavialen kom? Ha? Missionen er fuldført. Vi holdt Næsebors flok samlet og fik ham hjem igen. Og vi fandt ud af, hvorfor næseaberne har sådan nogle store næser. Du var sej til at vikariere for Næsebor, Martin. Tak. Jeg vil aldrig nogensinde glemme, hvor vigtige næseabernes næser er. Ikke nok med, at de andre aber synes, det ser totalt godt ud. Så kan de også lave alarmkaldet med næsen, som jeg i øvrigt mestrer. Det smukkeste ansigt i verden for enhver flok næseaber. Og heller ikke så dårligt for en kratbror.